Just cruising. Just cruising. Diffen spiller op til ballade. Du er forrest! Du er forrest! Her er Jan, der er på fjerdepladsen. Pas nu. Rolig, Jan. Nu, rolig. Slap af. Jan, vi mister tid ved, at du kører sådan her. Enkelt point. Jeg smed starten, mand. Jeg havde den! Ja, du havde sat med så. Kører direkte ind i siden på os. Din bøsserøv, mand! Jamen, man kan da ikke køre ind i folk. Det er ikke fair. Kør det fandme noget svineri, mand. Vi skulle da have vendt banen af det for noget. Nej, jamen, I skal ikke vende bilen og køre ind i folk. Så må I vente til folk kommer forbi. Altså, jeg vil sige, hvis han kalder det der at køre banen, så skal han se, når jeg kører folk på banen. Sådan der. Nej, drej kontra, ja. Hvor er du god, Jan! Hvor er det fedt! Han kommer ind nu! Er det en æb? Nej. Hvad siger du? Det sagde jeg simpelthen ikke, for jeg kan ikke se det. Jeg kan ikke se så langt. Der sidder en meget solbrændt mand. Der sidder en person. En person. Bare kør! Pres! Det er godt, Jan! Kontra! Ja! Lige på! Jeg kan ikke se op! Helt ind! Kør! Vi dør! Nej! Her! Lad være så! Jan kæmper for at holde førstepladsen. Kom, hold nu bare de få omgange, der er. Vi har 2 omgange tilbage. Hold dem nu. Han kommer, baby! Ind til siden! Fuck den der! Fuck! Ja! Pedal! Nej, vi skal ikke køre ind i dem der, de baby! Uden det! Hvad fuck laver de? Jamen, hvad laver han, Bubber? Nej, ja, det er Bubber, din store fed. Vil du være på nu at se hans hjul, så giv dig op, dine spasser. Du kan ikke køre bil alligevel. Hvad fuck ligger han der for? Flyt dig! Nej, det er løgn! Ja, afsted, Jan! Nej! Skal jeg bare styre den udenom der? Ja, nej! Styr den. Jeg håber, det er det sidste omgang. Sanders, Jan på andenpladsen. Lige op og ramme bolden. Sådan gør det på selve målstregen. Han kører sig på landsholdet. Nej, det var Stine! Fuck! Nej, det sker ikke, det her! Nej, det sker ikke! Vi blev taget lige på målstregen. Nej. Jeg skulle have holdt afstand til ham. Fuck! Nej! Det var så tæt på! Møgbil! Hvem er det, den gule? Det er Anders Brandholt. Nej, fuck, så bliver vi lige præcis nummer 3. Nu kæft. Ej, det er simpelthen så langt ud. Fucking lortebil. Hvor skræmt. Det var så pisse tæt på. Are the dreams all made solid? Are the dreams made real? All of the buildings, all of the cars were once just a dream in somebody's head. Hvad fanden laver du, mand? Du holder camping midt på vejen. Lige pludselig, så laver du kommer hernede i den sidste kurve. Fordi jeg bliver kørt op bagfra. Nej, ikke også. Vi rører dig ikke.
For jeg er men det var en nummer 2 gang, eller nummer 3 gang. Jeg fik den hver gang klasket op. Vi holdt ikke bagved dig, fordi vi er jo en hel omgang foran dig. Du holdt jo stille foran os. Jeg holdt stille foran jer, fordi jeg kan ikke køre med 3 ud. Nej, men også og en campingvogn. Det er dit løg at holde stille. Jeg synes, vi er værdige repræsentanter for Danmark. Jeg vil kysse det Dannebro mange gange. You can French kiss this clenched fist.